En gang for længe siden, der boede der en familie i et mærkeligt sted, i et mærkeligt hus. Det var en zombiefamilie. Der var en bedstefar, som hed Martin, og en zombie-bedstemor, og så var der en zombiefar. Det skete en dag, at de stak deres hoveder frem, og var så sultne, at de skulle æde nogen. Jeg er så sulten. Jeg var så sulten, at jeg ville æde en cirkusabe og et menneske. Og så mig, og jeg vil spise en bold. Jeg vil gerne tømme en mælk. Ja. Og jeg vil spise en hej. Og en blåkage. En stor lækker blåret, og vi spiser Jeg vil have, blodet. jeg vil spise magen. Ja. Vi spiser alt. Løsbær. Vi spiser alt mad i verden. Ja. Altså for mennesker det ene mad. Spiser mennesker. Færdigt. Dejligt. Du er Vi færdig er færdigt. at spise hele babyen. Jeg er også færdig. Du er færdig. Og vi kunne sige, at vi blev til... Så pas på, zombiefamilien, hvis du møder den på din vej. De er altid sultne, og måske vil de også æde dig.